God aften og velkommen til Ekstraordinær 413. Da det er tredje gang, at Miss Bonnie Holly stiller op i Nattens Dronning, samlede gæsterne ind i hendes aflagte BH'er. Det vil glæde gæsterne at høre og se nogle af Miss Bonnie Hollys yndlings 413 numre. Må du elsker mig stadig, Claus-Jørgen? Er det stadig det samme for dig? Lille, jeg går på gården og venter. Det lille brev, du skulle sende til mig. Hvorfor skriver du aldrig, Claus-Jørgen? Hvorfor hører jeg aldrig fra dig? Jeg må have medicin med det samme. Jeg må være rask, så jeg kan tjene så meget. Jeg må have medicin med det samme. Jeg må være rask. Min skab forfalder klumpe. Miss Bonnie Honey. Miss Bonnie Honey. Der blev altså virkelig samlet mange penge ind, så kunne du ikke lige give et nummer mere? Hvis jeg nu siger Svensk Melodifestival, hvad siger du så? Miss Bonnie Honey, skynd dig i Ly Allé. Et kæmpe uvejr er på vej.